været rigtig vigtigt, at der har været offentlige penge, som har støttet iværksætterne. Det, der er vigtigt gående fremad, det er, hvordan får vi tænkt offentlige investeringer ind sammen med private investeringer. Fordi når private, der har prøvet det selv, smider penge i, så er det en meget god garanti for, så er der nogen, der mener det, fordi det går rigtig ondt, hvis man laver nogle forkerte investeringer. Så hvordan kan man tænke private ind i innovationsfonden? Derfor synes vi, at vi har nogle udfordringer. Det er i forhold til selvfølgelig stadigvæk kapitalrejsning, men også at nuancere den debat omkring, hvad er det for en slags kapital, man mangler. Og ikke mindst, at man prøver måske at samarbejde lidt mere, så man ikke bare har sin egen virksomhed, men prøver at tænke lidt mere kontorfagtigt, og så have fokus på det internationale. Jamen, en af de allerstørste udfordringer, vi drøftede og jeg ser for iværksættere, det er lynhurtigt at kunne teste og afprøve, eksperimentere med kunderne og blive klogere på kundernes behov og dermed få nye idéer til sin forretning. Og for at det kan lade sig gøre, så er der brug for risikovillig kapital, lidt tålmodige penge, der tillader den her proces kan foregå. Og det er jo en rolle, som Innovationsfonden eller det offentlige kan spille. Og samtidig kunne der være brug for at gøre noget, som vi har set i praksis i dag, og det er at skabe platforme for test. Med andre ord, langt flere muligheder, som Roskilde Festival, hvor iværksættere kan få afprøvet deres konkrete løsninger med målgruppen, med mennesker, med kunder osv. Så altså finansiering og platform for test. I have a 16-year-old and a 13-year-old who is in school, and they haven't heard the word iværksætteri. So clearly it's still not sort of getting into the mental head. You have to go to university or maybe even have a university to even hear about entrepreneurship in schools. That's a big issue. En af de største udfordringer, jeg tror, at dansk iværksætteri har, eller Danmark har, det er, at vi skal ændre vores mindset eller vores tankesæt til at gå fra at være jobtager til at være jobskaber. Og det tror jeg er en stor udfordring, det skal starte i folkeskolen. En af de største udfordringer, jeg ser ved at starte en virksomhed, det er at finde de folk, der skal være med til at skabe den med dig. Talent er nok en af de største udfordringer i Danmark, og så hvad talent koster. Hvis du driver en virksomhed her, så 90% af alle dine udgifter vil gå til at hyre de rigtige folk ind. Og derimod er der også en masse mennesker, der rundt og ikke har noget arbejde. Så min løsning til det vil være at kunne lave en form for A-kasse-tilskudsordning, hvor du simpelthen kan få folk ind, der kommer til og vil gerne vil arbejde, enten for uddannelse og for andre lande, og så du simpelthen kan få tilskuden, som de normalt skulle have i kontanthjælp eller A-kasse, for ligesom være i landet til at være med til at hyre mænd til at få en ordentlig løn til. And then I think, because the Danish society is so successful and harmonious, there isn't enough hunger. And so you still get a little bit of the, what they call the BMW entrepreneur, who reaches a certain size and says it's good enough. Whereas we were talking in Sweden, or certainly down in Berlin, there are people who are thinking much, much bigger. I think Copenhagen should be competing with Berlin and London, especially London now, and is still not thinking that way. How do we attract, really the raw material of entrepreneurship is entrepreneurs. Ideas, money, all that stuff, there's plenty of. Jeg mener, at det vi har brug for, det er 1-2 meget store iværksættere, som hiver resten af miljøet op. Det har man set i Sverige med Spotify, man har set det i Tyskland med SoundCloud. Vi mangler de her store, som bliver miljøet og trækker ingeniører og kultur til f.eks. København.